Og så, men jeg vil gerne lave YouTube-kanal, ikke? Se lige, helt Roskilde overtaget sne. Som om snemanden, ikke? Han er bare pruttet ned op i Roskilde. Så er det helt med. En kan gå lidt. Slap af en snemand, hvad? 3 kilo lort, med. Slap af. Se lige. Jeg har været nogle andre steder. Jeg har ikke kun gået lidt. Jeg har gået i lang tid, med. Hvad fuck sker der? Sådan er klam nu. Så gamle damer. Så en der. Som man er på flugt. Jeg har været i klumsnæ. Nu er det blevet bedre. Nej, ikke sige det løjt. Nej. Åh, ses.